Puha. Jeg synes godt nok, det er meget lige nu. Og klokken er så fucking mange, og jeg burde gå i seng, for jeg har bare en mega lang dag i morgen. Det er teaterpraksis, og det er hele, altså det er fra 9 til 16, vi har undervisning. Og jeg tror, jeg er overtræt nu. Jeg er helt, altså min hjerne er fuldstændig brændt sammen. Jeg kan ikke være nu. Det er sent, og jeg vil i seng, og... Så håber jeg bare, at der er åbent, for jeg er altså ikke helt sikker på, at jeg har mulighed for... Okay. Jeg prøver lige med mit studiekort. Jeg har ikke prøvet det her endnu. Jeg har sådan en lille basse her. Så har man et kort, der illustrerer ens tilhørsforhold. Jeg håber bare, jeg kan finde ud af det. Nej. Nej! Det blev ikke i dag. Nå. Det er måske min lektie til næste gang. Så er det heller ikke det der. Når jeg kan komme ind, så må det ikke være vigtigt nok. Så vi er 250 mennesker. En god chat. 9 klasser. 9 hold hedder det så. Det er ikke gymnasium mere. Så det her er... Det er faktisk her, jeg tilbringer det meste af min tid indtil videre. Ind i de bygninger der. Så parkerer man cyklen, og så går man ind til undervisning. Det er meget traditionelt. Ja, vi kommer ind. Okay. Pissegod, at de kommer sådan en højhellig tirsdag, hvor I faktisk er fri. Er I klar? Ja! Er I mega klar? Ja! Ja! Så, Sofie Nørskov, er du her? Sofie, du har lidt. Fie, hvad har lidt? Katrine Flarup? Er der nogen, der ved, om Katrine kommer senere? Det er der ikke nogen, der ved. Jeg synes ikke, det er fordi, jeg bliver overvældet af læsebyrden, eller læseformen, eller den undervisning, vi har. Jeg synes, det er svært at få det til at stemme overens med min, altså med det liv, jeg har ud over universitetet. Jeg tror måske bare, jeg er enormt dårlig til det der med, at når man tager et valg, så bliver man så også nødt til at fravælge noget. Altså min lejlighed ligner stadigvæk et eller andet fuldstændig vanvittigt, som om der er nogen, der har spidt en bombe, fordi jeg har ikke haft tid til at få styr på hjemmefronten. Jeg tror også, det der stresser mig. Jamen, prioriterer jeg så det rigtige? Skal jeg så gå ud og drikke den øl med mine medstuderende, fordi det så er vigtigt for det sociale? Så jeg er heldigvis ikke den eneste, fordi det virker også på de andre, altså dem, jeg går på hold med, at de også synes, at det hele er sådan lidt svært at finde rundt i lige nu. Det er egentlig meget betryggende, at jeg, når jeg snakker med dem, så er de flestes holdning også, at lige nu er det enormt svært lige at få før uni hverdag til at passe sammen med det, vi laver nu. Wow. Det er det så sandt. Jeg er så fucking glad. Altså, så har jeg sammen med studiegruppen, hvor vi har været og lavet mad. Jamen, med Camilla. Og det med at lave mad, og det med at man ligesom er sammen med sin studiegruppe i andre regi, end bare, hey, lad os være faglige sammen. Det har jeg på fornemmelsen er en rigtig god ting. Vi laver guacamole. Ja. Guacamole. Yes. Jamen, det er jo kæmpe fies, det her. Guacamole. Hvor hurtigt man kan blive, man kan være træt i, hvis det hele skal handle om molekyler og cellekerner og diverse processer. Jeg tror, det er godt at kunne være sammen, bare være sociale og sådan have en dag, hvor vi, altså eller en aften, hvor vi ikke laver andet end at hygge os. Hej, Fia. Hej. Hej. Hvorfor kom du til sent? Ja. Jeg sover mig. Nej. Ja, sådan det. Ja. Så det er det her først. Hvor skal vi hen bagefter, ved I det? Okay. Så I ved lige så lidt, som jeg gør. Ja. Jeg har sådan været så hurtigt. Jeg er bare sådan væltet. Jeg er ikke engang børstet til dig endnu. Ej, fuck. Ja. Jeg er en idiot. Jeg er blevet sådan utrolig positivt overrasket over, at dem, jeg ligesom er startet med, de er også... Altså, de er meget ligesom mig. Jeg ved ikke, om jeg havde en eller anden idé om, at
dem, jeg startede på studiet med, bare var sådan helt vant til uni, og jeg kom ind som ny, og de var bare helt klar på, hvad der skulle foregå. Der kan man sige, så bliver man også mere og mere erfaren. Lad være med at tage det på, så vi starter med at skide bort og tænke, fuck, jeg kan ikke finde ud af det. Det var meget sådan betryggende at finde ud af, at de faktisk var lige så snot forvirret, som jeg selv var. Nu er vi på mediciner, der har vi medicinerhuset. Men det er også her vores fredagsbejer, og det er også her, at man sådan mødes og samles og kan sidde og lave lektier. Det er det typiske, vi har brugt det til indtil videre. At så mødes vi og drikker kaffe, og så sidder vi bare og laver lektier, opgaver. Jeg tror, at det er rigtig essentielt, at man sådan har et sted, man ligesom kan føle er ens eget, hvor man kan sådan sætte sig hen og lave opgaver med sine venner. Og sådan et trygt rum, som både i det tilfælde her kan bruges til at feste, men kan også bruges til at være videnbegærlige. Jeg har de her gode gruppearbejdspapirer, som vi kiggede på sidste gang. Lige nu er jeg bare sådan helt væk i, hvor fedt det er at komme tilbage og blive undervist og læse tekster og analysere. Og jeg var helt opslugt af vores underviser i dag, som bare, altså alt han sagde, det gav bare mening, og jeg sad bare og var sådan helt, hold kæft med det der med at bare få information, hvor man, altså, det var bare, det var pissefedt. Kæft mand, det var fedt. Og nu glæder jeg mig bare til at sådan starte for alvor. Læse lektier og sidde og være frustreret over en eller anden græs tragedie, som jeg ikke fatter noget som helst af. Ja, og så sidde og være frustreret sammen med de andre, som også er frustreret. Så det er sådan en kollektiv frustration, hvilket jeg også har fået at vide, at studiegrupper er rigtig gode til.